Vi har hørt om sikker sex og det store fnat-kompleks. Gummi er en farlig sag, tænk hvis det skulle falde af. Vi er heteroseksuelle, og vores kæreste hedder Helle. Hun kan lide Abelle, men vi andre skriger Helle. Vi vil gerne prøve noget nyt, for det gamle er så ydt. Vi tager til Thailand for at finde en lækker spændstig kvinde. Hun skal have langt sort hår og smukke smalle lår. Hun skal være min, for jeg er et sølvesvin. Der gik ikke længe, før hun vil have sine penge. Sikker sex. Vi har hørt om sikker sex og det store klamydia-kompleks. Gummi er en farlig sag, tænk hvis det skulle falde af. Sikker sex. Nu har vi fået nok, vi giver ikke en fuck. Så vi rejser hjem i dag for at føle lidt behag. Dog med modifikationer, for vi brugte ej-kondomer. Vi er smittet begge to, så vi tager den lidt med ro. Vi doper os med piller, for at slippe med glødediller. Lægen siger det kan gå væk, men vi tvivler stadigvæk. Sikker sex. Vi har hørt om sikker sex og det store syfilis-kompleks. Gummi er en farlig sag, tænk hvis det skulle falde af. Sikker sex. Jeg håber snart at svin slipper, forældre snart der flipper. Det er ikke særlig sjovt, men tværtimod ultraflot. Vi er færdige med billige knald, og det var det sidste før. Vi er begge blevet kloge, og vi vil ej mere våge. Sikker sex. Vi har hørt om sikker sex og det store gonorrhea-kompleks. Gummi er en farlig sag, tænk hvis det skulle falde af. Sikker sex. Husk at sætte et kondom på den lille sjove gnom.